Lige forklare lidt om forlygten på sådan en fin Ford Fiesta her. Vi vil altså gerne måle spændingsfald ud til lygten. Det vil vi både gøre på vores plus og vores minus side her. Vi har altså vores ledningsdiagram her med forlygten, hvor vi altså kan se, at vi har noget motor herinde. Det er altså lygtejustering op og ned, hvor der er en motor, der kan justere det. Vi har noget langlys, noget nærlys, noget positionslys og noget blinklys. Vi kan jo så se, at vi har 2 ledninger hernede, som altså bare går til stel. Så har vi 3 ledninger her, som altså går op i nogle sikringer, som går videre herover til nogle relæer, og de relæer de bliver styret af kontakten inde i bilen. Altså der, hvor man tænder for både, det er jo så positionslys og nærlys og langlys, og også blinklys. Så har vi så den ledning, der går her, det er til motoren. Den bliver altså, der sidder også en forlygtekontakt. Der kan vi altså se, at der altså er en kulbane herovre, hvor den altså ændrer modstanden. Så den her vil vi altså ikke måle spændingsfald i, fordi det vil vi skulle gøre efter. Altså her på den her stikben 1 her, efter forlygtekontakten. Fordi ellers så vil vi bare få en spænding, den spænding, der ændrer sig i forhold til kulbanen. Så vi vil starte med at måle på den første ledning, det er den hvide og grønne. Og vi kan se, at den hvide og grønne, det er til nærlys. Så nu har vi slukket lyset her. Vi har sat den på plus over på batteriet, fordi vi altså gerne vil starte med at måle på spændingsfaldet på plus herovre. Vi kan se, at lige nu, der ligger altså en stel herovre i det her, fordi vi altså får batterispænding, fordi vi har den over på plussen. Så hvis alt hvordan tænder for nærlyset, så kan vi altså se, at nu kommer der en plus ud i benet derude, og vi kan altså aflæse vores spændingsfald her. Og der har vi altså et spændingsfald på 0,53 volt, hvilket jo er acceptabelt, fordi vi vil altså tage vores batterispænding, og så vil vi regne det om til, hvor meget er 5% af vores batterispænding, og det er så det, vi kan acceptere som spændingsfald i vores lygtekreds her. Vi kan så prøve at tage den næste her. Det er den grønne og orange. Og den grønne og orange, den går altså til vores positionslys. Så der kan vi altså også, det har vi så også tændt nu. Og der kan vi også se, der har vi meget let, for det er altså minivolt her. Der har vi heller ikke særlig meget spændingsfald. Nu springer vi vores ledning over til motoren her, fordi den giver ikke rigtig mening lige at måle spændingsfald i. Nu har vi den der. Det må nok være til noget blinklys, så hvis alt hvad du prøver at blinke, det var det også. Det giver ikke så meget mening lige at måle på den. Vi kan kun lige se, så vil man hellere tage nogle kendelinjer ind på skobet og så måle spændingsfald i det, fordi det er lidt svært at se her på multimeter. Nu kan vi så prøve at måle spændingsfald på vores stelside. Vi flytter den ene herover til vores stel. Hvad jeg lige kan få Kasper til at holde den her på stel. Yes. Og sætter i den stellen på lygten. Og vi kan altså se, at vi også har et meget lille spændingsfald der. Vi har altså på 81 millivolt. Og vi kan så lige gøre det på den anden sædledning, vi også har. Og igen et meget lille spændingsfald på 136 millivolt.